Osman, tryk jer. Osman. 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 Hej Jeppe. Osman, ved du hvad klokken er? Ja, den er ikke snart 8. Nej, den er ny. Er klokken ny? Ja, se dit guldur. 25 karat. Jeg har fået det af min far. Så må jeg da hellere gå hjem igen, Jeppe. Hej, hej, Jeppe. Hvorfor går du hjem også, mand? Hvis klokken er ny, så er der lang tid til den er 8, og vi skal i skole. Så er kommet alt for tidligt. Hej, hej, Jeppe. Vi ses, Jeppe. Så må jeg hellere gå hjem. Osman! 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 Jeg troede, du sagde, at klokken var ny, Jeppe. Og vent, Osman. Jeg har glædet mig rigtig, rigtig meget til i dag. Og ved I hvorfor? Jeg ved det. Jeg ved det. Ved du det også, mand? Jeg ved det. Nå, jeg har lidt på fornemmelsen, at Jeppe ved det måske. Det er kæledyrs dag. Det er dag, hvor vi skal have vores kæledyr med i skole, så alle de andre kan se, hvor seje de er. Nå ja. Havde du glemt det også, mand? Nej, jeg har bare glemt, at jeg havde husket det. Det var det. Jeg har en hund med. Har du fået en hund, Jeppe? Ja, jeg har fået en hund, jeg altid har drømt om. Jeg vidste da ikke, at du drømte om en hund, Jeppe. Jo, altid. Lige siden i torsdags, hvor vi fik at vide, at vi skulle have kæledyr med. Det har bare plaget min mor hele weekenden. Jeg har også lavet et bånd, hvor jeg plagede hende endnu mere, så jeg også kunne plage, når jeg skulle sove. Eller hvis jeg skulle på lokum. Det må jeg nok sige, Jeppe. Ja, det er rigtig godt plade, Jeppe. Tillykke. Tak. Hvad med dig også, mand? Jeg har taget Nduguweo med. Nå, det lyder spændende. Hvad er det? Lige et øjeblik, ikke? Nduguweo! Nduguweo! Fortsæt, så tror jeg, nu kommer han. Hvad er det? Det er en lus. En lus? Ja, den hedder... Nduguweo! Min hund hader lus. Så skal den i hvert fald ikke få tæt på Nduguweo. Han kan godt gå helt grassal, hvis han føler sig truet, Jeppe. Ha! Den lille lus kan da ikke stille noget op over for sådan en stor, glupsk hund. Det kan den altså faktisk godt, Jeppe. Ja, nu er du altså dum. Nå, Jeppe, skal vi ikke se din hund? Mm. Så, kom så. Det er King. Han er lidt sky. Er du sikker på, at det er en hund, Jeppe? Ja, selvfølgelig er det da en hund. Hvad skulle det ellers være? Det ligner lidt en rotte. Hold din kæft også, mand. Du ved overhovedet ikke noget om dyr. Du har lus. Altså, Jeppe, jeg tror bare ikke, at vi synes, at det ligner en hund. Men det er, fordi det er et gadekryds. Det er en krydsning mellem en schæfer og en rottweiler og en pitbull. Og så er der også noget dobermand i ham. Så han kan godt være lidt vild i det. Så, rolig nu. Så skal han altså ikke komme for tæt på... Nduguweo! Kom du her op til mig. Ja, ja. Men når først han har fået sit kødben, så falder han mere til ro. Så. Er den hund ikke lidt lille? Jo, men det er altså også kun en valp. Sit, King. Sit så. Ellers så får du ikke nogen hundekiks. Jeppe? Måske du skulle prøve at få fat på noget salat eller et eller andet til den? Den der udenom også, mand. King spiser kun kød og hundekiks. Rul rundt. Rul så rundt. King, du er den dummeste hund, jeg nogensinde har haft. Din elendige møgkøder. Puha. Ja. Puha, King. Puha, King. Puha. Du er en værre rigtig sød hund. Puha, King. Din søde lille hund. Puha! Puha, King. Fy! Kom så, King. Kom nu! Kom så her! Kom så med! Kom nu med så, King! Jeppe! Puha!
Jeppe, der har altså ringet ind for lang tid siden. Den vil ikke med. Kom så, King. King, Pernille bliver altså skide sur. Kom nu. Kom nu, King. Kom så her. Dumme køder. Nej. Nej, hvad? Vinduet er åbent. Ja, jeg åbnede det lige inden vi gik. Åbnede du det lige inden vi gik? Mhm. Fordi King han spiser sådan. Heldig kød han spiser. Nej, Jeppe. Nej. Hvad skal vi gøre? Den er helt gal. Hvad er der galt også, mand? En dukkevæv er væk. Kan en lus godt blive væk? Ja, han er oppe ud af vinduet. Man må aldrig lade vinduet stå åbent, når det er. En dukkevæv, han er ude. Ej. Det er ked af også, mand. Det er også din skyld, din dumme bruttevårehund. Min far, han bliver helt ud af den. Han har haft den lus, siden han var 5 år gammel. Og det går nok lang tid. Ja. Hun er en gang, ikke også? Så var den væk i 14 dage. Han blev helt hysterisk, min far. Han bare skræk hele tiden. Sådan, ah! Ah! Så man ligesom blev helt vildt forskrækket, ikke? Så det var godt nok, faktisk. Hey, hvor er du også blevet af? En dukkevæv! En dukkevæv! Gider der var nogen, der havde et dyr eller et eller andet, der kunne snuse sig frem til en dukkevæv? Ja. Hvis der lige var en af os, der havde en hund i hånden. Ja, for eksempel en hund, ja, som kunne gøre det. Der lige var en, der havde en hund siddende lige her foran os. Ja, det ville være rigtig godt for. Det var rigtig dejligt, ja. Bare vi havde det. Ja. King! King, tror du, den kan gøre det? Ja, den kan snuse sig frem til, hvor lusen er. Vi skal bare bruge noget af lusen. Hvad mener du med at bruge noget af lusen? Ja, for eksempel dens bukser. Jamen, en lus går ikke med bukser, Jeppe. Hvad så med slips? En duko er ikke rigtig typen, der går med slips. Han er sådan mere afslappet i sin tøjstil. Nå. Så kan King desværre ikke hjælpe. Ja, jeg har så virkelig ikke lyst til at komme hjem uden en duko. For der bliver så dårlig stemning derhjemme. Dit hår! Mit hår? Dit hår lugter garantrist stadigvæk af lusen. Tror du, det vil virke? Selvfølgelig virker det. Kom så, King. Snus dig til håret! Snuser til det! Virker det, Jeppe? Ja, den snuser til håret nu. Snus til mit hår. Snus så, King! Snus så, din lille mærkelige hund. Duft til håret. Kom så, King. Find lusen. Skal snus dig frem til lusen. Jeg synes ikke rigtigt, der sker noget, Jeppe. Nej. Du kunne godt tage at prøve at snuse dig lidt frem, og så tror jeg at rykke lidt i snoren, King. Det er altså også fordi, vi ikke er begyndt på sådan noget lydighedstræning endnu. Mm. Ja, yeah. Så det er godt nok, jo. Hov! Sikke den trækker i snoren nu, den vil derind. Ja, sikke den trækker. Ja. Hå? Ved den ind til skolepsykologen? Ja, den lusen må være derinde. Kom, vi går derind. Kom her, King. Kom så. Hej, skolepsykolog. Har du set en lus? Ja, den hedder en dukkevæv, og den er helt tam. Ja, og den er ikke typen, der går med slips. Altså, om jeg har set en lus? Er den cirka så stor her? Ja. Og så er den sort på ryggen, med mere brun på maven, og med en meget fin lille midterskilning. Ja, det er lige præcis det, er den. Nej, den har jeg ikke set. Og ved du hvad, hvis jeg skal være helt ærlig også, mand, så tror jeg ikke, den findes i virkeligheden. Jeg tror, at du har fået en depression. Er det godt eller dårligt? Det er fremragende. Hvad er det der depression for noget? Det er, når man altid er glad. Eller man er ikke glad, sådan rigtigt. Og så er det tit forbundet med svære fodsvedsproblemer. Nej. Så er det værre, end jeg troede. Osman, vil du godt være sød og lægge dig over på sofaen? Vi har altså ikke rigtig tid til det med sofaen i dag, skolepsykolog. Nej, King har også fået færden af noget. Kom, Osman. Jeppe? Sød vovse? Mhm. Depression står ikke. Pest er det sådan set, ikke? Jeppe, tror du virkelig, at du er god? Han er herinde. Ja, men vi har et problem nu. King må ikke komme med ind. Men kan han så ikke bare sidde her udenfor og hygge sig, imens vi er derinde? Det kan jeg blive nødt til. Du er god. Kom nu også, mand. Hvor er du? Jeg håber altså ikke, at folk bliver alt for bange for King. Og han står der helt alene ude på fortorvet. Nej. Du er god. Køb, mand.
Godmorgen. Godmorgen. Ja. Hej med jer. Hej. Har du lus? Nej, det er da ved Gud, jeg ikke har. Jeg har en ordentlig købmandsbutik. Ordentlig købmand har ikke lus. Ja, det må du undskylde, herr købmand, at vi kommer og spørger om sådan noget. Så nu går vi igen. Hej, hej. Vent lige lidt. Hvad er det der? Det ligner små lorte. Ja. Samle dem lige op også, mand. Det er luselort. Hvad er det? Osman, må jeg lige se? Det her, det er en rottelort. Og det er helt normalt. Det har de bedste købmænd. Rottelort, det holder bænkebiderne væk. Forstår I det? Nej, ikke rigtigt. Du har ingen lus. Nej, jeg har ingen lus. Niksen, biksen. Kom også, mand. Farvel, købmand. Farvel, søde Osman. Ses en anden gang. Jeg håber ikke, King har bidt nogen. Det er godt nok trist. Du kunne være over, han er blevet væk. King skal nok finde din lus. Det tror jeg ikke, Jeppe. Jeg tror faktisk slet ikke overhovedet. Hvad var det? Var det ikke din hund? Ej, min hund ser da vågelig som alle andre hunde. Og nogle gange så knurrer den. King? Måske den blevet bange? Min hund bliver overhovedet ikke bange for noget som helst her i verden. Kom, lad os se, hvad han har fundet. Hvad har du fundet, hva' King? Hvad er det? Den har fundet en dukkewave! Hvor er den dygtig, den har fundet en dukkewave! Du fandt ham, King! Nej, en god hund du har, Jeppe. Tak for din hjælp, var du en sød ven. Tak. Så, Osman. Kan du ikke bare give mig en masse penge, i stedet for det der tøse pjat? Nej. Nej, Jeppe. Nej, hvad? Han spiste lige en dukkewave. Er du sikker? Så det, han spiste dem i en mundfuld. Nej. Mærkelig lille underlig hund, der spiser en lus. Tror du ikke snart, der sker noget, Jeppe? Jeg ved det ikke. Den skal da lave pølser på et eller andet tidspunkt, skal den ikke? Jo. Så kommer den ud igen så god som ny. Hov, nu sker der noget. Ja, det var bare en prut. Jo, ja. Tror du, du kunne... han har det okay inde i Kings mave. Okay. Det kan godt være, at han lige trænger til en peberbøf for et brusebad, når han kommer ud. Men ellers er jeg sikker på, at han har det fint. Nu skal der noget. Nu skal der noget. Yes! En duko. Kan du finde den? Jeg ved det ikke. En duko. En duko. En duko. Der var han. Hej, en duko. Hvad? Har du set sådan en lille en? Hej, lille ven. Hvad? Den ser lidt træt ud. Det er da klart, Jeppe. Det har været en rigtig hård dag for ham, ikke? Mhm. Har du haft en hård dag? Har du det? Ja. Yeah. Nu skal du bare slappe af og hygge dig, ikke også? Du går ejo. Så skal vi hjem til far, ikke? Kom du herop. Du har en rigtig god hund, King. Ja. Det er rigtig flot klaret. Jeg tror, du har fortjent en lille godbid. Du er en rigtig god hund. Sådan der. Værsgo. Sådan der. Hvad? Der er dejlig bøf til dig, King. Hvor har du været dygtig, rigtig stærk og klog. Jeg har fortjent en stor bøf. Spiser den store bøf? Ja. Bare spis løs. Bare spis løs, du. Det er en rigtig fin hund. Det er slet ikke et marsvin overhovedet. Nej, det er det ikke. Det er det i hvert fald ikke. King. Den er sød, din hund, Jeppe. Jamen, pas på, for han bider. Skal du ikke også have en hund? Nej, det må jeg ikke, fordi min mor siger, at vi ikke har råd til foder og alt det der. Men hun siger, at jeg gerne må få en bændelorm. Er det ikke lidt kedeligt? Nej, overhovedet ikke. Er der sindssygt bændelorm? De kan blive op til 14 meter lange, og de bor inde i dit tarmsystem. Og så de kan alt muligt. Du kan have med over alt, hvor du vil og sådan noget. Og hvor sejt. Sådan en vil jeg også have. Hvis nu jeg plager min mor helt vildt, så kan jeg have en allerede på onsdag. Ej, hvor er du heldig. Tager du den så ikke med i skolen? Jo, men det koster en femmer at se den. Hvor mange penge har jeg slet ikke? For 1 krone må du se så meget an. Og for 50 øre må du se så meget. For 25 øre må du se så meget. Det var ikke meget. Og så lige nu er der tilbud. Ja. For 4 kroner, der må du se så meget. Det er alligevel meget. Er det ikke sejt? Jo. Tror du ikke, du kan skaffe 4 kroner et eller andet sted? Måske. Men hvordan har du tænkt dig at vise mig ormen, Jeppe? Det skal du ikke tænke over også, mand. Så får du bare ondt i dit lille hoved.
Ja. Men den bor inde i din numse. Ad os, mand. Det gør den. Var det ulækker. En bændelorm. Ikke min bændelorm. Hvor bor den så? Den bor i et guldbur. I et guldbur? Ja. Den var 14 meter lang. Ja. Nå, vi ses i morgen. Det gør vi. Hej, hej. Hej.